alle sammen. Hello. Alle ude. Vi sidder på terrassen og spiser popcorn, ikke? Oh, popcorn. I love popcorn. Okay. It's so good popcorn. Vi love popcorn. Yeah, we love popcorn. Popcorn is the best. Og i dag vil vi gerne vise nogle ting, som vi godt kan lide. Så det her det er et iPhone 4 cover, hvor der står It is so big. hvor der står kærlighed, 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 kærlighed. Oh, I have a lover. She is known. Okay. Og det er et iPhone 4S cover. Det er ikke 5'er. I love popcorn. Og det kan vi rigtig godt lide, fordi at vi synes kærlighed er rigtig smukt, ikke? Yes. Og så har vi en tabaibar. Tabaibarcreme. I take this on my Og dick. her står, det er Gran Canarisk, så der står Alamasida Gran Canarias. Og så står der, at det er til face and body cream. Så det er sådan til hvis din hud er hård eller sådan noget. You can check this. They're on you and big dick. Og det er, ja, ikke på dækken, vel? Og det er aloe vera, og det hedder tabais eller et eller andet. Natural. Og det er rigtig godt, fordi der er ikke nogen parfume i, og det er 300 ml. I hate perfume. It's just so ugly. Og den, For helvede. og den kan vi kan rigtig godt lide den her, ikke? Fordi at den er rigtig god mod huden, og den gør, så vi får rigtig blød hud. Now I will talk here. Og så er der en Nivea deep tanning, som du sprayer på dig sådan her. Yes, it's good. På dig. Og lad os sige, den dufter lidt af strand. Og den putter man på. Oh, strain. Den putter For man. helvede. I have popcorn on my body. Den putter man på ens krop, og så bliver man lidt brunere, fordi det er ligesom sådan olieagtigt. Så det er oliespray, og ja, den kan vi godt lide, fordi vi alle kan jo godt lide at være brune, ikke? I love popcorn. Og så har vi en Max Hold ting. Her ved jeg ikke helt, hvad det er. Will you have popcorn? Nej. Popcorn to you. Og den her, jeg tror, den har kostet et par hundrede. Du skal selv sammen deroppe bagefter. It is so lexy. Og den gør, se, så, I will have it in my hair. og så gør man det her. Det er det, der kommer herfra. Så putter man det i håret. Og så bliver ens hår lidt fyldigt. Altså, hvis man har sådan noget glat hår, og man gerne vil have lidt stort hår. Kan I se? Mit hår er lidt større nu. Så den er rigtig god, hvis man It is gerne so vil have good lidt. to my hair. Ja. I'm Og not den okay. kommer fra den kommer fra Vella. I have lit popcorn. Den kommer fra Vella. Og ja, den er rigtig god, fordi vi ser jo godt ud med fyldigt hår. Yes. Og så ved jeg ikke helt, hvad det her er. Popcorn. Det er en deo, og den dufter rigtig godt. Yes. Det er fra... Lidt der and lidt der. Ja. Den koster... Fight be 100. Nej, den koster en god pris. Og det er fra Naomi. Og den... Ja. Og det er sådan en rigtig god en, hvis man lugter lort. Som du Som altid you. gør. Og så er der en sidste. Det er en clean parfume. Og den dufter rigtig godt. Sådan nogle clean. Jeg har flere af clean. You are so sweet. Og de dufter så godt. Og jeg kan godt lide. Alle vil jo gerne lugte godt, ikke? Så drengene, de godt kan lide en. Nu slapper du kraftedeme af. Slapper du af, hvis du får en dang? Gør det? Yeah. Okay. Dang. Same. Same.
her, det er vores første show i DC Are We. The Dame, oh my god. The Dame. I will have loved. Jeg må... Jeg kan ikke høre. Dame. I cannot so still. The Dame. The Dame. Oh my god. Is this a Dame? You are so sweet. The Dame. Here is Dame to Dame you. to me. Dame to me. To me. Shut up, you fucking bitch! You are so sweet. It was a thing. Ej, jeg har bare slik.